Vores Silent Conference løsning den gør det muligt at tænke ud af boksen i forhold til, hvordan du designer din konference og hvad for noget indhold du kan fylde ind. Noget af det, som jeg elsker ved Silent Conference, det er, hvad det gør muligt, nemlig at skabe fokus og nærvær i et miljø, som ellers kunne være fyldt med støj. Så lige nu står jeg for eksempel og taler lige bag ved nogen, der sidder og lytter på en taler, men jeg forstyrrer dem ikke. Samtidig så bliver jeg ikke forstyrret af det, der foregår på scenen, fordi alt er lydløst. Vores høretelefoner er meget fleksible på, hvor vi bruger dem henne, fordi vi ikke er afhængige af de faste rammer, som almindeligt sceneopsæt vil være i. Vi har muligheden for med høretelefonerne at for eksempel dele en scene op i 2 eller i 3. Vi kan meget hurtigt etablere et nyt sceneområde eller for eksempel en bevægelig scene, hvilket vil sige guidede ture eller præsentationer for specifikke kunder, man har inde, som har brug for en anden type præsentation end resten af gæsterne. Hvis du som standholder på en konference har brug for at lave dine egne præsentationer, for eksempel med speaker på din stand eller med videofeed, så kan du få dit eget sæt ned og det antal høretelefoner, du skal bruge, og isolere den lyd, som dine gæster får, den præsentation, dine gæster får på din egen stand. Silent Conference giver plads til meget mere indhold på mindre plads. Vi er en del af den internationale franchise Silent Conference. Det betyder, at vi altid er forrest på udviklingen, altid har markedets bedste udstyr. Silent Conference så er vi virkelig stolte af at kunne løfte møder, messer og konferencer til et nyt niveau i hele Norden. De her er en game changer til konferencer.